Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Hej. Jeg vil i dag prøve at vise jer, hvordan jeg tager pelargonia-stiklinger, og så vil jeg lige vise, hvordan de ser ud efter vinteren. De er ikke særlig kønne, så de skal lige pilles lidt. Men jeg har en pelargonia her. Den er ikke særlig køn. Jeg trækker lidt tilbage, så I bedre kan se den. Den er ikke særlig pæn. Jeg starter simpelthen med at tage alt det grimme her. Der sidder en grim en her. Der er hul, så den starter vi lige med at klippe af. De kan godt være lidt hårde, sådan. Og så ellers så tager jeg lige de der tørre blade af, der sidder her rundt omkring. Det tager ikke ret lang tid. Og det bliver en helt anden plante, når de lige kommer væk. Den bliver lidt kønnere at se på, men stadigvæk meget nøgen et eller andet sted. Den er ikke så busket. Så var det lige det værste, vi fik fra der. Vi har den gamle blomst der. Sådan. Så kan I simpelthen se, hvordan den ser ud. Den er ret ranglet. Så jeg vil simpelthen tage herover. Jeg tror faktisk, jeg vil gå helt herned af. Og så vil jeg lige... Der sidder sådan nogle, hvor bladene går ud, og der kan man simpelthen prøve sig frem og lige at knække. Og finde stedet, det var der. Så knækker jeg den simpelthen af. Og jeg synes faktisk godt, den kan få en mere. Så det er simpelthen lægge lidt kraft i. Sådan. Så synes jeg faktisk, den er okay. Den blev lidt kønnere nu. Den er ikke så voldsom, som I kan se. Nej, den er fin. Så tager jeg noget så og prikkeljord. Og det gør jeg simpelthen, fordi det ikke er, der ikke er så meget gødning i. Så er der fire blade på den her, så der tager jeg simpelthen det ene blad af. Og da jeg har knækket den, jamen så sætter jeg den simpelthen ned, og det gør jeg ude i kanten. Og så trykker jeg godt til herude med jord, så den får og bliver fæstnet. Og det samme gør jeg ved den anden, der er også fire på, så der tager jeg også lige den ene. Og igen sætter jeg den ude i kanten, cirka et par centimeter ned, og trykker godt til. Og dem stimulerer jeg simpelthen bare herude, sådan her, uden at gøre noget ved dem. Anden at de lige får noget vand. Igen ikke for meget, bare lige så de er fugtige. De må helst ikke bade i vand. Og dem stiller jeg her i udstuen, og igen her er de der 10-20 grader. Vi er jo altså kun i februar måned, så men prøv, det er så nemt. Og I kan lave dem på alle de længder og størrelser, I har lyst til. Og jo mere I tager af, som I ser her, den gamle, jamen jo mere fyldig bliver den jo. Jo kraftigere bliver den hernede for neden. Så lige snart der kommer nogen, der er lange, f.eks. den her, man kunne godt tage et stykke af her, så de ikke bliver så lange og ranglende. Men prøv det. Okay. Hej hej. Tak for den her gang.